folk kunne jo mindst lade være med at gå i biografen, hvis de har tendens til trombone. Det ligner lidt en gravhund, der ligger dernede. Det er jo stille. Er det jo bedst, hvis hun laver maven eller ryggen? Jeg henter på at gå. Vi kan gå op og bede dem om at få penge tilbage. Det er altså for dårligt, det her. Jo, skal vi gå et blockbuster eller sådan noget? Ja. Det gør vi. Hvordan kan du sidde og koncentrere dig, når folk sidder her og kvinden og... Altså, det er så til læge, ikke? Altså, jeg bliver nødt til at kunne udlade de der småheder der. En eller anden, så hjælp mig dog! Nej, jeg kan også spørge til den ambulance. Undskyld mig. Arbejder du her? Nej. Undskyld mig. Der er en kvinde, der er faldet om. Ved du, om ambulancen er på vej? Hvilken ambulance? Nej. Så, nu skal I blande jer udenom. Ambulancen kommer lige om lidt. Slap lige af, altså. Prøv at... De har ikke styr på en skid. Hallo, kom op. Kom. Kom. Vil du have hjælp? Nej. Så kan vi fandme snart komme i gang igen, hva'?